imod Thomas Madsen Mygdal. Tak, Christoffer. For at fortsætte, hvor Martin slap på det nye. I dag snakker alle om internettet, om det digitale, om delingstjenester, om deleøkonomi, om apps, om gadgets og om startups. Og det interessante er jo, hvad de i virkeligheden måske alle sammen har til fælles. For nogle af os er det gammelt, men det de i virkeligheden har til fælles er jo, at de er det nye. For det jeg ser er det nye. Ny teknologi, ny adfærd, nye organiseringsprincipper, ny kultur, nye aktører. Og det er jo så spændende med det her, det nye, og så udfordrende for os. For det kom jo ikke fra toppen eller fra det etablerede. Det nye kommer altid fra kanterne. For dem, der ikke har noget som helst at tabe, og derved kan kigge på ting helt med nye briller. For dem, der angriber hele tiden. For dem, der kan se det nye på dets nye principper, og ikke prøve at fortolke det ind i en gammel fortælling. Det interessante i Danmark er jo, at vi ofte glemmer, at alt det, der er gammelt lige nu, eller modent, det var nyt for 50 år siden. Lego var for 60-70 år siden i en garage, Danfors grund for osv. Og det er så vigtigt for os at forstå det nye og forny os jo løbende. Men det er jo ikke nemt, fordi det kræver, at vi giver slip på det gamle. Kræver, at vi giver slip på tankerne. Kræver, at vi faktisk leger med det og mærker det nye. Vi prøver det. Blogging, deling, social osv. Mængden af læserbrev, der blev skrevet mellem 2001 og 2005, er endelang. Der sagde, at det var frygtelige idéer, at det ville lede til overkommunikation og lede til vores civilisations slutning. Og i dag gør de selv samme mennesker det samme. Og det er jo det, der er interessant med os som mennesker, at vi kan forny os. Vi kan da tro på noget nyt. Vi kan være mennesker, der for 15 år siden sagde, at internettet var frygteligt, og i dag elsker det og bruger det 24/7. Hvis vi kigger på mange af vores udfordringer her i livet, så er det jo faktisk i Danmark, at vi ikke skaber særlig meget af det nye. Og det er jo den vestlige civilisationsordnede problem, at vi skal genopfinde os selv. Og det er lidt svært, så kommer man lidt mere i stå. Og et af de mest specifikke problemer her i Europa, og specielt i Danmark, er jo, at vi faktisk heller ikke skaber nogen nye virksomheder. Vi har ikke de sidste 30 år skabt en ny virksomhed med over 1000 medarbejdere i Danmark. Hvor i USA er virksomheder som Google, Facebook osv. jo alt lidt efter, når man tæller 15 eller 17 år gamle eller 10 år gamle. Og det er jo virkelig et problem. Vi kan godt tro på, at vi alle sammen skal være iværksættere, og vi alle sammen skal klippe hinandens hår. Men der skal jo også være nogen, der faktisk skaber nogle arbejdspladser et eller andet sted. Som samfund har vi jo en interesse i, at det nye kan vinde. At muliggøre det nye. At vi ikke sidder fast, og de gamle aktører kan holde situationen fastlåst i det, der er komfortabelt og nemt. Copenhagen for the win startede ikke, fordi at der var en minister, der besluttede, at det danske iværksætterøkosystem skulle have endnu et løft. Det danske iværksættersystem startede ikke med Copenhagen for the Win eller kontorfællesskab. Det danske iværksættersystem er mange, mange, mange år gammelt, og mange i rummet her kan huske det, og har været i det her space i mange, mange, mange år. Og vi bygger på oven på skuldrene af folk, der i 80'erne og 70'erne gjorde fantastiske ting. Så noget som Copenhagen for the Win starter med nogle få mennesker, der drikker en kop kaffe, så kigger de hinanden i øjnene og siger, vi må sgu gøre noget. Og så sendte vi en invitation, sendte vi en mail, det var meget enkelt, ikke? Man drikker en kaffe, sender man en mail. Og så kom der 70 mennesker, der satte sig ned i en meget procesfaciliteret, moderne proces, og blev enige om, hvad det skulle hedde, hvad det skulle lave, og så gik vi i gang. Og det er jo sådan med det nye, Copenhagen for the Win er en ny type organisation, vi er stadig ved at finde det, ud af, hvad vi rigtig er. Og med Tech Fest i dag starter vi jo også noget nyt, kan man sige. Hvis vi kigger på det digitale og på teknologi, så er vi lige nu i en fantastisk periode, hvor det er så hipt og hopt og alt muligt andet i øjeblikket, som man nærmest ikke kan forestille sig. Der går ikke en uge, hvor der ikke er en erhvervsleder, der mener, at han vil disrupte sig selv. Jeg har ikke aldrig prøvet selv at disrupte mig selv, men forestil mig, at det ikke er særlig en god idé. Jeg vil gerne udvikle mig selv, men stå op hver morgen og sige, i dag vil jeg disrupte mig selv. Hvad gør man? Man slår på sig selv, eller hvad gør man? Det er lidt en sjov idé. Og det interessante med det digitale er jo, at vi i Danmark har en førerposition på mange måder, men hvis man kigger lidt dybere, så for eksempel på det offentlige område, så har vi jo sat strøm til det eksisterende. Vi har digitaliseret. Men det, vi har digitaliseret, det var det gamle. Vi har endda digitaliseret det på en form, hvor systemet sender breve til mig. Det nye er så, at jeg ikke kan få lov til at trykke reply, men systemet sender breve til mig. Det er ikke engang en ny interaktionsform. Det er ikke en ny system, jeg er en del af.
Og det er vores store udfordring her med det digitale, at vi bliver ved med at fastholde, at det begrebet og idéerne og teknologien ikke bare tjener det gamle, men faktisk muliggør, at vi kan genopfinde vores samfund, vores løsninger, og derved også skabe nogle internationale førerpositioner. Vi vil med at gøre København og Danmark et fantastisk sjovt sted at være. Så med Copenhagen Tech Fest har vi sat et nyt lille ting i luften. Den er sårbar. Der er lidt diskussion om, hvad den i virkeligheden er. Hvilken retning går den i? Der er masser af mennesker, der lige pludselig gerne vil hive i den, fordi nu begynder den at kunne gå lidt måske. Og så vil de gerne bestemme, hvilken retning den skal gå i. I dag er en invitation til at være med på, til at prøve at se, hvordan vi kan blive ved med at sætte en progressiv agenda med alle aktører i Danmark. Lidt med Copenhagen for the Win, som jo er en organisation, der har 100 startups, der er gået sammen om at sige, nu løfter vi en flok. Hvordan kan vi alle sammen løfte i Danmark? Universiteter, institutioner, erhvervsvirksomheder, etablerede virksomheder, nye virksomheder, startups. Og blive ved med at skabe den kultur, hvor vi bliver et sted, hvor vi er de allerbedste i verden til at udforske det digitale, sætte progressive agendaer, blive dygtige. Mange af eventene her handler om håndværk, det handler om at være en god designer og en god programmør eller en god markedsføringsmand, eller en god taler, eller en god iværksætter, eller hvad det nu er. Det går jo helt bredt det her, fra dannelse til inspiration, til helt nye gadgets og teknologier, som VR og AR. Så vi sætter den nye lille skib i søen. Vi håber, I vil være med på rejsen, og som de nye er vi jo ydmyge og åbne for at arbejde sammen med alle aktører. Hjælp det nye. Tænk nyt. Tak.